Woher? Ja, okay. Okay. Hver gang jeg dør eller træber af nogle ismonster, så skal jeg spise en chili peanut. Og det går bare over. Så lad os begynde. Vi starter med en lille stykke ismonster, og så går vi op og op med ismonster, og så går vi ned med ismonster. For det er jo ikke uendelige ismonster. Og vi har mange chili peanuts. Ah, det er paprika. Hey, hej. Du skal dø. Først et. Jeg tænker, vi tager en pil. Dem, som der er ødelagt fast. Til næste flyver han spawner os. Goodbye. Dem så farvel. Jeg sagde farvel. Stop dog. Avada Kedavra. Jo. Vi ses, taber. Jeg spawner den forkert igen. Det var ham, vi skulle spawne. Godt. Han er lidt. Han er ligesom mig. Næsten lige så stor som mig. Eller jeg er en forskellig pinder. Jeg tænkte så spise for sidste gang. Oh my god, der sådan så 3 milliarder nu. Så vi spiser 6 peanuts, når vi har tabt ham her. Han har jo bare et fiskebid. Han er ligesom ham her. Bare han er. Han er blevet død. Nu er han død. Ja. Taber. Nu skal jeg spise 6. Jeg skal vi spise 8. Det kan jeg godt da. Ha? Ma? Ja! Oh, stop af! Nej! Hvor var du?
Ved du ikke, hvem jeg er? Jeg er Avengers. Og der er intet, der kan huske mig. En Iron Man og Hulk. Otte chili peanuts, here we go. Vi slutter af, når vi ikke har flere. Det tænker jeg, at det ville være mærke, hvis vi ikke gjorde. Ellers ville jeg jo bare. Okay, 8. Okay, det er stærkt. Vi er ikke så mange tilbage, så jeg tænker, vi går tilbage til 1. Så hver gang vi har spist 10, så går vi tilbage til 1. Ja. Godt. Næste. Han er gæk, fordi du kan. Ja, det kan han. Jeg kan også flyve, og jeg kan skyde min laser. Det kan du vel også, kan du ikke? Au, jeg er så stor, jeg dør. Som om jeg gør. Han var ikke så god. Klar til at dø? Nej. Nå. Det skal du. Som I så er vi to tilbage. Det betyder, at vi skal spise en. Jeg tænker bare, at tage den til 15. Ham her. Hvis jeg bare gør sådan, kan jeg ikke skyde mig. Okay, vi kan mange ham. Okay. Hej hej. Vi er tilbage. Videoen er også.